Det er sådan et billede. LOL. What? Ej, prøv at se her. What? Wow, hvad er det her? Kakelakkerne. Laverne. Myrene. Hej alle sammen, og velkommen til. Vi sidder på Freakyville, og der var en af jer, så kom på en rigtig lækker idé. Og den rigtig gode idé, det var, at vi skulle stjæle lidt hos mafiaen. Jeg kan ikke lige helt huske, hvem det var af jer, som fandt på idéen. Men det var i hvert fald en af jer derude, kan jeg huske, at der skrev det på den her video der, hvor jeg spurgte, hvad vi skulle lave. Og så var der en af jer, der skrev det jo. Så derfor tænker jeg, det var rigtig sjovt at prøve at stjæle hos mafiaen. Men hvis vi ikke er forsigtige, så kommer mafiaen efter os, og så kan jeg godt sige, så er vi ikke særlig populære herinde, hvis vi er stjålet for dem. Og de finder ud af det. Men derovre, der er et eller andet mærkeligt. Der er et eller andet, der ser forkert ud herovre. Det er sådan helt mørkeligt der og sådan noget. Det er rigtig mærkeligt, men lad os lige prøve at se. Kan jeg lige... Hov, hvad er det her? Usynlighedspotions og speed potions. Ej, hvor godt. Så kan vi tage speed potions og sådan nogle usynlighedspotions for at kunne komme over til... til, hvad hedder det, mafiaen. Så jeg tror lige, vi kun skal have en af hver. Og så skal vi nok også lige der armor af, så de ikke kan se os. Okay. Ej, nu fik jeg lige smadret noget weed der. Men scoreboard over siden, det kan jeg se, at jeg lavede om. Nå, lad os lige prøve at se. Hvis vi drikker en usynlighedspose her. Og en spisepose. Så burde vi kunne læse deres forbi her. Uden de opdager os. Så hvis vi lige løber sådan udenom her. Uden folk opdager os. Hvordan kan de vide, at jeg er her? Nå, er det fordi, de kan se det løbepartikler der? What? Hvad skal der ske for det? Okay, så skal vi være rigtig hurtige. Nu har vi også med speedposten, så burde vi løbe hurtigt nok. Men vi skal jo hele vejen over til mafiaens gang. De har jo sådan en portal over til deres cellegang derovre. Se, hvordan kan de stadigvæk ikke se mig? Nej, vi skal ikke have de der bøller efter mig. Okay, de ved sikkert ikke, at jeg skal over til mafiaen. Så det er rigtig godt. Og så der. Hupti. Og så er vi over ved mafiaen nu. Hvad har vi? 30 sekunder speed potion nu. Prøv at se, det er helt mafians gang der. Og det er herovre, hvor Don Bellini bor. Prøv at se her. Der er vist lige noget der. Kontakt V. Og så er der noget vagtstue, halløj her. Der skal vi ikke op, det tør jeg ikke. Men prøv at se her. Don Bellini. Okay, hans udløber om 7 dage. Lad os prøve at se her. Skal vi se, om han har noget rigtig godt noget. Vi skal lige lukke dørene pænt. Sådan der. Skal vi se. Over en stack diamond blocks. Hvad skal der ske? What? En guldhjelm. Se, hvad har vi her. Masser med hold nu op. Uncharted pickaxes. Hvad skal lige ske? For jeg lige bruger ting. Ej, prøv at se der. Alle de poletter. What? Og armor. Prøv at se her. Vi kan lige prøve at tage sådan noget her på. Prøv at se, hvor godt. Eller hvor lækre vi ser ud. Altså. What, man? Hvordan kan man egentlig få sort farve? Nå, er det blæksprutter, man kan fange? Eller hvordan får man det? Jeg ved sgu ikke. Ej, så er det sådan noget lyserødt armor. Ej, hvor godt. Nå, så de farve herovre, så farver de alle deres armor. Ej, okay. Så vi lige går herned. What? Lol, jeg har løbet rundt med fedt rib. Men prøv at se her. Diamond guld. Ej. Vel, vi skal altså lige, hvis vi lige, ups, der tabte de lige 4 diamanter, der lige se. Skal vi se, der blev lige tabt et par poletter. Okay, der er nogle mafiamedlemmer, der går rundt derude. Jeg tror, vi næsten bliver nødt til at stille noget armor. Vel, vi skal have noget godt armor. Vi skal have noget iron armor. Så har de ikke sådan noget? Det der. Haps. Så har vi poletter, diamonds og armor.
Okay, vi kan også lige tage en vandspand, bare lidt for sjov. Så kan de lige få sådan to flasker her. Så kan de ikke se forskel. Og hvad har vi her? Har de et lidt bedre svær end mig? Nej. Det er også bare sharpness. Hvad er det her? Det er meget sugarcane. Men sugarcane, det gider jeg jo ikke have. Jeg vil gerne have sådan noget... Jeg tror... Prøv at se, hvad har de her? Der har de lige noget lidt bedre armor. Det tror jeg lige, hvis vi lige gør sådan der. Og lige sådan der. Så kan de ikke se forskel. Sådan der. Ops. Men der var gode pickaxes hernede. Var det ikke her? Hvad finder jeg? Og så var der det her. Så det her, de her lapis blocks, eller præcis sådan lapis block, ikke? Den er også blå. Så hvis vi lige hurtigt herover, så vi skal se der. Og så sådan der. Se, den er også blå, så der kan man slet ikke se forskel. Og kan vi stadigvæk usynlig. Okay, så kan vi lige tage vores ting her. Så har vi vores diamond block der. Så tager vi også den med. Så tænker jeg, at vi har diamond poletter her. Og så har vi vores lille guffeluffe her. Ej, du siger guffeluffe. Det er fordi, jeg har set alle bemandels, det hedder vist Tasty Blue eller sådan noget. Åh nej. Lol, de slår mig, de skyder mig. What? Hvad skal der ske? Åh nej. Vent, kan vi slå dem her? Kan vi godt slå på sig? Ja, det kan vi godt. Jamen, jeg synes lige, det lignede, de kunne slå os. Puha. Nå, skal vi lige forstå, så hvis vi lige gør sådan her, hvis vi lige hører det. Tag bukser på, sådan her. Whoops. Haha, hvad siger I? Det går de hele dem op. Whoops, så tager vi med igen. Ej, hvad står der her? Velkommen i børnehaven. What? Okay, der er et eller andet, der går galt, fordi der vagter der. Ej, det ser specielt ud. Så er der sådan et billede. Lol. What? Ej, prøv at se her. What? Wow, hvad er det her? Kakelakkerne, laverne, myrerne, og så ællingerne der, og der har vi kyllingerne, og grisene, og bacon, og hønsene, og mariehønen, og så kål over dem. Og så her, der er ingenting. What? Og hvad står der her? Gulvet kan være glat, og så står der adgang for officerer op. Okay, så kan man komme herop. Så er der så lava. Ah, det der. What? Nå, så er der... Okay, er I klar? Vi laver et kæmpe hovedspring. Er I klar? Vi tager lige armor på, for så ser vi rigtig godt ud. Sådan her. 3, 2, 1, nu. Hovedspring. Okay, så kan vi tage til... Skal vi prøve at tage til... Vi tager til... Ællingerne. Vi tager over til ællingerne. Ej. Så er vi heroppe. I sådan et sted her. Ej, der skal vi ikke lige være. Og så er der sådan noget poolbord, eller hvad er det? Nej, det ved jeg ikke. Det der, det er i hvert fald bare den bord. Skal vi prøve at tage til myrerne? Okay, der kan vi også. Og så kan vi lige hoppe ned og så ind der. Okay, nice. Så er det i dag kommet lidt i gang. Og det ser mærkeligt ud, når vi ligesom... Hvad er det? Når vi er usynlige. Det ser bare lidt sjovt ud. Okay, det kan være, at vi skulle prøve at åbne nogle af vores poletter. Jeg skal se. Fordi hvis vi har adgang til det her, ikke? Så er det ret OP. Kan vi skrive slash god? Nå, vi havde det på i forvejen. Okay, hvis vi tager slash god på, ikke? Så kan folk ikke slå os. Og så kan vi åbne poletter imens. Det er måske lidt... Jeg tror faktisk godt, man kunne kalde det abuse. Men... Man må godt snyde lidt en lille smule. Så. Okay, skal vi så lige have den jackpot der? I har sikkert set min video der, hvor jeg prøvede at få jackpot. Og det gik ikke så godt. Okay, lad os se her. Jackpot. Og til jer, som spiller det der nye app, der hedder Pokemon Go der, så har jeg lige fået sådan en fugl der. Så rigtig OP. Jeg kan lige tænde min telefon, jeg sidder med den her ved siden af mig. Okay, skal vi se. Pokemon Go. Okay, så skal appen altid lige starte op. Og den tager også altid lidt tid at load. Okay, væk med de der pickaxes der. Men der har jeg i hvert fald været i sommerhuset, så fanget en masse Pokémon og sådan noget. Så det bliver rigtig godt. Lad os se, appen der er halvvejs med at låne. Okay, nu er jeg inde på den. Og jeg er level 11. Så det er faktisk okay godt. Jeg har også givet en gas. Nå, lad os se her. Min bedste Pokémon er level 653. Og det er sådan en fugl der i level 3.
Hvad er det nu for en fugl? Det ved jeg ikke lige. Jeg har kommet til at rename den. Til Fuglen. Så hedder den bare Fuglen, i stedet for det der mærkelige navn. Eller nej, den hedder Flappy Bird. Den hedder min fugl. Okay. Så. Nå, men der var ingen jackpot til os i dag. Så. Nu drøner vi lige forbi alle sammen. Ja, tænker jeg nok. Så skal vi lige væk fra dem her. Okay, skulle vi prøve at slå vores godt fra? Okay, slash godt. Se, sådan der. Det har vi faktisk haft på, ellers så tror jeg næsten, vi er døde. Åh nej, der er en full on! Så skal vi lige have nogle tæsk. Og så Timo ham der, han får lige noget melon. Nej, ikke melon. Kylling. Melon. Så, nu kan vi se, kan vi lige løbe over forbi Værsing og Alien. Ej, hvem er det? Gekko? Åh nej, det er Gekko der. Det skal vi ikke nyde noget af. Han løber rundt i fuld diamond armor. Okay, skal vi lige sådan der. Okay, nu er vi droppet alt. Sådan der. Eller vi har lige taget vores armor af, for hvis ham der Gekko kommer, ikke også? Så tror jeg ikke lige det er så godt at have vores arme på. Vi skal se, hvad er han? Han er direktør. Okay, så skal vi nok lige passe på. Ej, vi har stadig sko på. Væk. Sådan der. Okay, lad os lige få brændt alle vores tools, de her pakker her. Dem gider jeg ikke. Men jeg som spiller på det der Pokemon Go, det kunne faktisk være sjovt, hvis I gik ind og... hvis I skrev ned i beskrivelsen, hvad level I var. Eller I er. Jeg er jo i level 11. Jeg er snart level 12. Og se, hvor mange Pokémon-kugler har jeg. Kan lige tjekke på min telefon. 20 af de der kugler der. De der Pokeballs eller sådan noget. Hvad hedder de? Jeg kan lige kigge. Items. Hvad hedder de her Pokeball? Jo, det er så... vi har fået poletter. Lækker. Og ikke med en pickaxe. Men jo, det er sjovt, hvis I lige skriver det. Jeg tror faktisk, jeg er højere level end jer. Ej, der er sikkert nogen, der er højere level. Der er nemlig nogen af mine venner, som er sådan 15 og 16 og sådan noget. Så ja, jeg skal lige indhente lidt. Hernede, der har vi stadigvæk de her potions her. Men den her diamond block her, hvor skal vi lige gøre, at den... Vi kunne placere den et eller andet sted. Og så med et eller andet et sådan mindested. Vi kan placere den... et eller andet sjovt sted. Måske herinde et sted. Der. Lige her. Lige over vores enchantment table. Så sætter vi en... pling! Diamond block. Så hver gang vi skal ned en charm, så løber vi... lalalala. Kigger vi her. Diamond block. Og så tænker vi bare tilbage på den gang, hvor vi var inde og stjæle for mafien. Hæft, du vil TVP, jeg ønsker. Mange tak! Det er sikkert ironisk, at han ikke mener det. Sådan der. Okay. Men jo, jeg har faktisk Instagram. Jeg sagde det også for nogle videoer tilbage. Det er faktisk ved at være tid siden, hvor jeg nævnte det. Men jeg har Instagram, hvor jeg ligesom ikke følger mig. Hvor jeg lægger ligesom billedet. Okay, nu sidder jeg med min telefon. Den bruger jeg meget af den her video. Men nu fortæller jeg også lige mange følgere her. Okay, jeg har... lige nu har jeg 1759 følgere. Og se... jeps, der ligger lidt billeder og sådan, der skriver, nu er der nye videoer. Så lavede jeg for eksempel nogle billeder ud, da jeg var i sommerhus. Hvor jeg spilte fodboldgolf og sådan noget. Og så lavede jeg et billede af en Pokémon, jeg havde fanget. Sådan bare for sjov. Og så har jeg sagt sådan, at... hvis det var sådan et billede, det fik 200 likes, ikke? Så ville jeg lægge en Pokémon Go-video ud. Så hvis det billede får 200 likes, så skal jeg nok lægge en Pokémon Go video ud. Hvor jeg skal ud og fange nogle Pokémon'er. For jeg har set Demi og sådan nogle andre, og hvem mere har lagt sådan noget? Kasper Harding? Altså spørg Kasper. Og nu skal jeg tænke, nu glemmer jeg det helt. Nej, husk, men han har ikke. Hvem har mere? Jeg kan slet ikke huske det lige nu, når jeg sidder og tænker, men hvis efter videoen, så tror jeg godt, jeg kan huske det. Jeg ved ikke. Der var sådan en masse, der har gjort det. Men jeg tror egentlig, jeg vil runde den her lille video af. Det er sgu lidt sjovt at stille lidt for mafien. Og så må I bare skrive flere gode idéer til, hvad jeg skal lave af videoer og sådan noget. For nu er det sommerferie. Eller ja, det er nu, jeg har haft sommerferie. Så det er nu, at jeg har tid til at lave en masse videoer, inden jeg skal til at gå i 9. klasse.
hvor jeg kommer til at skulle bruge lang tid på lektier og sådan noget, så jeg får en god eksamen. Men jo, skriv en masse gode videoforslag og sådan noget, og så må I have en fortsat god sommerferie, og så vil jeg bare sige hej hej.